Hej og velkommen til den her video. I dag er det. Vi skyder serien. Eller hvem kan skyde bedst? Part 3. Ja. Og jeg skal skyde med min Wigfoot på straffespark. Og min Wigfoot, det er nok noget af det dårligste, der findes på den her jordklode. Så lad mig se, hvordan det går. Med dit Wigfoot endda. Top bits på straffen med Wigfoot. Kan du slå det? Det tror jeg ikke, du kan. Det kan du ikke. Det kan du ikke. You can't do it. Det var faktisk også et godt straffespark. Det var to fucking gode. Det var to gode. Skriv ned i kommentarfeltet, hvem I synes, der var bedst. Vi ses i næste.